IDA organiserer ingeniører, naturvidenskabelige kandidater og IT-professionelle. Og vi vil rigtig gerne passe på deres personfølsomme data. IDA tager også et samfundsansvar og vil gerne være med til i forreste linje at bekæmpe IT-kriminalitet. Det er en basal rettighed i et demokrati at kunne holde sit medlemskab af en fagforening hemmelig. Hej Jesper. Hej Thomas. IDA har vi arbejdet aktivt med GDPR de sidste 4 år. Trusselsbilledet ændrer sig en del. Vi har haft meget stor fokus tidligere på det eksterne mod det interne. Vi kigger meget mere på nu, hvor ligger data, hvordan opbevarer vi data, hvordan transporterer vi data. Det skal foregå sikkert og krypteret hele vejen. De IT-kriminelle prøver også i langt højere grad at få data ud af hænderne på vores kollegaer. Det er vores opgave at sørge for, at vores kollegaer er uddannet så godt som overhovedet muligt. Vi skal også stille værktøjer til rådighed, så vi kan advare vores kollegaer om, at noget er ved at ske. Jeg ringer til dig, fordi du har sendt os en e-mail om, at du gerne vil have en karrieresamtale. Som karriererådgiver i IDA arbejder med personfølsomme data hver evig eneste dag. Derfor er det vigtigt for os, at vi har nogle gode digitale systemer og værktøjer, som hjælper os i vores daglige arbejde. Fordi IDA-medlemmer, det er jo ikke bare data i et system. Der er jo mennesker bag, og det ansvar, det skal vi tage alvorligt.